snakke om cosinusrelationerne til C. Og derved vil jeg tegne en trekant, hvordan man regner det ud. Har du en trekant? Og det er en spidsvinkel, hvor alle siderne er under 90 grader. Så tegner du navngiver siderne, og du ligesom kan finde ud af, hvad du skal bruge. Så har du en højde her. Så kalder du den her x, og du kalder den her b minus x. Som så giver sammen. Så sammen giver b. Så starter du med at tage Pythagoras på den ene side. Lad os tage på C-siden her. Og du skal finde ud af, hvad h er. Så det vil sige, h isolerer du. Og så er det lige med c i anden minus parentes b minus x i anden. Og så det samme gør du på den modsatte side for at isolere h. H i anden minus, den er lige med a, fordi det er vores hypotenuse, minus x i anden, fordi det er vores katete. Når du så ved, at de to er lige med hinanden, så tager du så og lægger dem sammen, så det vil sige, at der står a i anden minus x i anden er lige med c i anden minus b parentes b minus x parentes i anden. Lad os så lige ophæve parenteserne. Så siger vi a i anden minus x i anden er lige med c i anden er lige med b minus b i anden plus x i anden. A i anden minus x i anden er lige med c i anden minus b i anden minus parentes b minus x i anden. Så tager du så og putter b minus x i anden over på den anden side, så det vil sige, der står b i anden x parentes parentes plus a i anden minus x i anden. Og så skal du så lige med c i anden. Så ophæver du parenteserne ved at skrive b i anden plus x i anden minus a b 2 ab 2 bx. Og så er det plus a i anden minus x i anden er lige med c i anden. Så reducerer du. Så der står b i anden minus 2bx plus a i anden er lige med c i anden. Så kan vi jo ikke have, at der står x, fordi x er ikke noget. Så derfor finder vi ud af, hvad x er, og det har vi fundet ud af, at det er cosinus til c gange med a. Så det vil sige, rigtig form hedder cosinus, parentes c er lige med a er x divideret med a. Og så skriver du den så om og skriver cosinus c gange med a er lige med x. Så kan du så tage det her x ud, så det kommer til at stå b i anden minus 2 gange b gange a gange cosinus til c plus a i anden. Og så får du lige med c i anden, og så stiller du det ordentligt, så der kommer til at ligne det der. Du kan så også isolere cosinus til c for sig selv, ved at lægge det herover, sådan at du først tager du hele det derovre, plusser herover, her på det stop. Så det du gør, det er, at du først plusser det her herover, så der står 2 gange a gange b gange cosinus til c plus c i anden er lige med a i anden plus b i anden. Og så lægger du så c derover ved at minus med c i anden, så der står 2 gange a gange b gange cosinus til c
er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden. Og så dividerer du med 2 gange a gange b, så du isolerer cosinus herover, så der står cosinus til c er lige med a i anden plus b i anden minus c i anden divideret med 2ab. Ja, jeg vil så fortælle om sinusrelationerne, og jeg vil forklare, hvordan man omskriver sinus til a, med lille a, og det vil jeg vise, hvordan man omskriver til a sinus a lige med b divideret med sinus b. Ja. Og først gør man det, at slette det igen. Først så har man den halve appelsin, som kan skrives på forskellige måder. Og den vil jeg så omskrive til det, vi havde før. Og det gør vi ved at sige en halv gange a gange b gange c. Og så kan man se, at man har følgende en halv på begge sider af divisionstegnet og b og c. Så man kan simpelthen omskrive det til sinus a divideret med lille a. Ja. Og så vil jeg så gå i gang med at lave omskrivningen, og det gør vi ved at sinus til b her divideret med lille b. Og først så ganger man med lille b på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå b. Sådan her. Gange sinus til a divideret med lille a, og det er lige med sinus til b. Derefter så ganger vi med lille a på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå b gange sinus til a lige med a gange sinus til b. Derefter så dividerer vi med sinus til b på begge sider af lighedstegnet, så der kommer til at stå b divideret med sinus b gange med sinus til a. Og det er så lige med lille a. Og til sidst, det gør vi lige herover, så kommer der til at stå b lige med sinus til b lige med a sinus til stor. Ja. Og så omskriver man den, og det er på samme måde med sinus til c divideret med lille c og sinus til b divideret med lille b. Jeg vil så bevise den halve appelsin for at regne ud arealet i en trekant. Og det vil jeg gøre ved at først tegne en trekant, hvor jeg skriver selvfølgelig tegnet ind på og på min klinge. Og så skriver jeg en c, lille a og en lille b. Så skal vi også have højden af b, som hedder hb. Og for at regne en retvinklet trekant ud, fordi vi har delt op 2 retvinklede trekanter for at regne det ud, så tager vi måden at gøre det på, det er ved at tage en halv gange med b gange med højden b, som er en halv ved en trekant, så det er højden b og gange med trådlinjen. Og så sætter vi det i vores formel for at kunne finde ud af, at selvfølgelig finde arealet. Og det gør vi ved sinus til c er lige med højden b divideret med a. Og det omskriver vi så til for at finde højden b. Og højden b er lige med a gange med sinus til c. Og så skal vi bare sætte det der ind i vores formel, og så finder vi ud af arealet af en
halv trekant. Cosinusrelationen kan man så også bruge i andre trekanter. Lad os sige en retvinkel. Der bruger vi bare Pythagoras i stedet for. Fordi det har vi lært. For ligesom at det ligesom er nemmere. At AN plus BN er lige med CN. Du kan også bruge den i en stumpmængde. Som ser sådan her ud, for eksempel. Der er højden bare her i stedet for. Og så regner du bare præcis samme måde ud. Det er sådan snudfucket op. Nej, for den passer stadigvæk. Ja. Den optager. Gør den? Ja. Ja, det er træls. Nå, men Du har brugt 11 sekunder. som vi så i trekant... Nej, okay. Du har brugt 15. 3, 2. Som vi så i trekanten før med den halve appelsin, der havde vi en trekant, som så sådan her ud, som var en spids trekant, hvor vi havde højden til at være lige med den. Nu skal vi, hvis vi nu kommer ud for det tilfælde, at vi fik en trekant, som var stumvinklet i stedet for. Så det eneste forskel, der egentlig var, eller kommer til at være, det er, at du bare skal have toppunktet til at være vinkelret med grundlinjen. Og så skal du egentlig bare regne sammen ud, bare med hvor vinklen er her og ikke her, eller højden er der. Den skal bare være retvinklet for at det passer. Det er en spidsvinkel. Det er retvinklet. Hvad med en retvinklet? Skal jeg sige det også? Ja. Og når vi har en retvinklet, det er jo bare... Jamen, du skal stadig forklare det. Det står der i opgaven. Oh my god. Okay. Slet lige det der, og så stop på. Ja. Bare det der. Ikke det andet. Slap nu af. Okay, og den her, den var god at knippe på. Og når vi har tegnet sådan en trekant her, så kunne vi også se ud fra et eksempel, hvis nu trekanten var lidt retvinklet i forvejen, så er det egentlig også bare samme udregning. Bare med, i stedet for at du skal halvere den, så skal du bare tage kun trekanten nu og tage samme udregning fra den halve appelsin. Det er det. Fordi sinus. Fuck det.